de her scene bliver mindre og mindre, mand. Det går den forkerte vej. Men vi starter, som det plejer, når jeg er med. Jeg har hørt et sted, at hvis man spiller højt nok herinde, så går helt lortet. Så det synes jeg da, vi skal prøve. Are you ready? Are you ready? Det var det.